Hej og velkommen til min lille YouTube-kanal. Jeg hedder Naja, og jeg har 3 heste. Vanja, Tøffe og Lala. Det her det er Vanja, og hende rider jeg på allermest. Det her det er Tøffe, hun er en lille trækpony. Og det her det er Lala, ham rider jeg også. De er nogle rigtig skønne heste. Og her kommer lige nogle facts om hestene. Det her det er Vanja, hun er 10 år, og hun er en islænderblanding. Vanjas yndlingssnacks er gulerødder. Jeg er ikke en springpony, men hun kan ikke finde ud af dressur. Det her det er Tøffe, og hun er en lille trækpony. Hun hedder faktisk Tiffany, og hun er en miniature blandet med shetlandspony. Det her det er Lala, og han er faktisk en knapstrupper, også selvom man overhovedet ikke kan se det på ham. Ikke nogen knapper overhovedet, virkelig ikke. At jeg starter med at ride, når jeg var 6. Og her kommer nogle fejl, mig og Vanja har lavet. Og så selvom Vanja laver nogle fejl nogle gange, så er hun stadig en virkelig sød pony. Den her video, hej!